Så er vi i gang i YouTube. I dag skal vi spille Minecraft. Jeg vil gerne vise min egen server. Helt server. Det er et helt egen server. Det er sådan en fyrværkerirum. Hvis I ikke vidste, hvordan man kan lave det, så følg med i næste video. Okay. Yikes. Det er lige meget. Men altså her der er et XP-rum, hvis I synes det er snyd, at der er et what the fuck XP-rum, så hvad fuck er der sket her? Så skriv lige i kommentaren. Men og det what the fuck er det? Okay, jeg aner ikke, hvad det er. Wow, okay, er det det? Slime beer. Man kan se her. Ah! Okay. Hvad skal det så her? Hvor er den henne? Nå, det er bare sådan en der. Ej, hvor er det festligt. Vi skal ikke bare lave det. Hvem har været under 20 glacier? Okay, jeg må ikke. Eivind! Det er jo også hotel. Nej. Fuck, Eivind. Nu er jeg der en, der har haft en ret dårlig dag. Har der ikke været her? Men der ligger en ting, så jeg skriver, hvad du hedder, så har du mulighed for at komme ind. Og op til sammen med mig. Hvad skal det her for til? Der er en, der har været lidt sur. Det er meget. Det er ganske lige meget. Jeg har ikke set noget til det her. Vel? Hvad? Og det var shop. Det var shop. Og der har han også været. Og har været lidt sur. Han går selv til at lave det. Hvis nogle af mine venner ser det her, så vil jeg lige sige, I har altid været en god ven. Ej. Goddag. Aha, fræk Eivind. Eivind. Frækt er der. Hvordan kommer man ind af spørgsmålet? Nå. Det får han vist lavet. Nå. Så ved vi det.
den her video blev uploadet i dag. Så den fik komme tilbage i morgen. Hvad? Jeg hader det hoved. Der må være med tårn. Det var så fint. Way. Der er en, der har været lidt sur. Ej, hvad er det? Hvad er det? Det er en... Er det det, jeg tror, det er? Seba. Om 2 minutter, Gustav, så spiser vi. Ja. Det er godt. Det er slut for den her gang til med en næste episode. Det er slut for denne gang. Vi ses, YouTube.